sidder på en mark op på Nordfyn her en kold martsdag, hvor lærkerne synger udenomkring. Vi er glade, fordi vi sidder med et hul i jorden her, der er fyldt med bronzegenstande. På marken omkring os er der, har to detektorfører fundet 6 fragmenter af halsringen fra yngre bronzealder, det vil sige omkring 1040 Kristi fødsel, og de lå spredt over et ganske begrænset område og samlet på en måde, så vi kunne se, at der var chance for, at der lå noget tilbage bevaret ned under plovfuren. Det har vi så fra Odense Bys Museets side gravet ned til i dag og har fået afgrænset og set, at der ligger mindst 2 halsringe tilbage hernede i jorden. Det vi gør nu, det er, at vi lader tingene ligge i den jordblok, de ligger. Så støber vi dem ind i gips, løfter den her klods med jord og gips op og tager den med hjem til museet, hvor vi kan røntgenfotografere den og grave den ud under forsigtige forhold, hvor vi er i stand til at se, hvad det er, vi laver og beskytte genstandene med lak og sådan noget undervejs, hvis det bliver nødvendigt at stabilisere dem. Så vi får mest mulig information ud af genstandene. Det er ikke kun genstandene, vi er interesseret i, men også den sammenhæng, de ligger i, og den måde, de ligger på i forhold til hinanden. Det kan vi undersøge hjemme på museet, når vi har røntgenfotograferet og taget små jordprøver ud osv. Så kan vi også få meget bedre grundlag for at vurdere, hvorfor er det, man engang i yngre bronzealder har gravet sådan en samling af ringe nede på stedet her. Vi ved fra ældre registreringer, at der har ligget en gravhøj her lige ved siden af, men det her er ikke et gravfund, for man lagde ikke halsringen ned i begravelser på det her tidspunkt. Dem lagde man ned som depoter eller som ofringer, tror vi det er. Og det kan være, at den kvinde, som har ofret sit i øvrigt ganske slidte halssmykkeudstyr på stedet her, at hun måske i virkeligheden har nedlagt et offer til de forfædre, som hun havde været med til at begrave inde i den gravhøj, der har ligget her ved siden af, men som er forsvundet for lang, lang tid siden. Et fantastisk spændende fund. Fantastisk, at de her dygtige detektorfører, de har forstået, at man ikke må grave ned under pløjelaget, men i det øjeblik, de var klar over, at der lå noget ned under pløjelaget, kontaktet museet, så vi havde mulighed for at komme ud og grave det forsigtigt frem og tage det op og undersøge det under de bedst mulige forhold hjemme på museet, så vi kan få mest mulig viden ud af det her fund. Det er en fantastisk forårsdag.